Hvis du ligesom jeg elsker at have krøller i håret, så har jeg noget til dig. Jeg har stort set krøller i mit hår hver dag, og af den grund så bruger jeg sådan et heatless hårbånd, meget langt navn. Men det er super smart, fordi så udsætter jeg altså ikke mit hår for den samme mængde varme, som et eventuelt krøllejern vil give mit hår. Det er sådan en pakke, et sæt, hvor man får den her hårklemme, og så det her hårbånd, og så 2 scrunchies. Det er faktisk super nemt og enkelt at bruge. Du deler bare lige dit hår op i 2 dele, altså en midterskilning hele vejen ned, og så sætter du det her bånd op på dit hoved, sætter det fast med en klemme, og så twister du små totter hår af gangen rundt om, og så sætter du det fast med en scrunchie, der følger med. Og det samme gør du så også bare i den anden side. Og så lukker jeg egentlig også den her snoning, flætning, whatever, hvad man nu vil kalde det, med en scrunchie. Og så sover jeg faktisk med det her i, og det kunne godt lyde lidt ubehageligt. Det er det ikke. Du vender dig sindssygt hurtigt til det. Når det så bliver morgen igen, så skal det her hårbånd jo ud af mit hår. Men allerførst så putter jeg lige en lille smule hårlak i mit hår, og så føntør jeg egentlig lige mit hår med høj varme, lav styrke. Og så lader jeg det lige køle af, fordi så har jeg erfaret, at krøllerne holder endnu bedre. Så løsner jeg egentlig bare scrunchierne og hiver det her bånd ud, og voila. De smukkeste krøller, og det har kun taget mig en hel nat at lave det her. Ej, det er virkelig, virkelig nemt, og det bliver så flot. Og så putter jeg bare lige lidt volumenspray i toppen af mit hår, og så er jeg egentlig bare good to go. Det er så flot, og så kan man jo style det, som man har lyst til. Jeg putter bare lige en klemme i, men jeg har også nogle gange sat mit hår op i en hestehale, så har jeg sådan en flot, krøllet hestehale. Det er virkelig pænt. Men skal du have fingrene i det her bånd, så kan du også finde det inde på osfrisørartikler.dk. Det koster kun 69 kroner, så skynd dig at få fat i et bånd. Vi ses.